jeg synes, vi skulle spille Dust 2, så spiller jeg med det farve. Så er det virkelig blandet ind. Jeg tror, hvis vi gør sådan her, så tror jeg, at vi har en chat nu. Kiks. Ej, det er Kæft, det er en irriterende lyd. Det er helt sindssygt. Og jo, men det er jo ikke en, vi skal sidde på spam, så kunne jeg da bare lægge det derinde jo. Nå, okay. Og sende det til alle sammen. Nej, man kan ikke spamme på den der måde, man kunne engang. Bare direkte ind og i gang her. Så de har set vores Ja. Men kamp sidste gang. Vores sidste gun round. Lige på shaket fingrene, drengene. Kom så. Kom så, kom der! Så altså. han klar. Knakke Kom så, med. altså. Har du set, han har lagt en ny film op i dag? Nej, det har jeg ikke. Er vi 2 mand undergrund, 3 mand midt, eller hvad? Mod A. Det kan vi godt. Det kan vi godt. Jeg går midt. Jeg hopper i under, hvis du. Er det ikke bare de 2 første under? Jeg hopper. Så er det meget under. mere. Choket midten. Smukker her. Smukker. Helt midt. Jeg creme. Der er helt creme. Linje og dyr på det. Der er Toiletter. ingen Jeg ved. Jeg ser jo ikke Og noget. smukket stairs. Det er closer. Han er stinget. De har allerede trukket sig. De er på vej upstairs. Ind op, stairs. En. Nice. Banken. 2 bank, tror jeg. Udbank, Ja, 2 bank, ja. Og så og truck. Ja, og bank dumpster. ude. Bank ude. Bank stadig. Dumpster bank. Nice, bank. Ja, da. En tilbage kun. Chill her. I tiden. Han er fremme. Bank stadig ude. Mark. Jeg har et kit. Okay, det er min. Okay. Den er fedt første runde. Okay, jeg dingede ham så overhovedet ikke. Han dingede mig. Jeg var også sikker på, at jeg havde dinget ham. Faktisk. Og det havde jeg så slet ikke. Så var det i hvert fald igennem eller andet banken. Altså, vi kunne godt købe en Galil og en armor, skal vi det? Det gør vi ikke har så meget ude til. Jeg har ikke. Men, Jeg kan købe en util, hvis der er. Jeg kan købe en, den her. nej, det er fint. Hvem vil vi have? Vi raw aimer den. Jeg kører ud på en default her mod B. Og mod af. Nate, mollis på... Jeg ligger bombe her på trappen, gutter. Der er en der spottede mig. Scout? Nej, det var en M4 eller? 7, tror jeg det var. Skød med. Okay. Har vi nogen i Jeg smadrer døren under nu. Nej. Breaker down. Jeg To kort nu. tror de booster Vær klar på undergrund. korten. Det kan godt gå undergrund nu. Jeg står på T-spawn og holder undergrunden her. Jeg er røvkedelig. Langt fremad, langt lige nu. Ja. Jeg ser ikke nogen toilets, jeg kommer til at skyde, simpelthen. Det er fedt. Jeg lægger lige en smoke her bare lige til forvirring. Ja, jeg lister over af mod jer. Så synes jeg egentlig, De kan godt måske løbe her. vil vi have A her, eller hvad, tænker vi? Ja, det synes jeg da. Okay. Jeg går bare langt. Kan du komme med mig, Lasse? Ja, det kan. En tæt på toilet, så. Ja, du kan godt gå med Mark. Der er jo clear langt. En død af. Nice, Jacob. En En til toilet, siger man. Men Eller hvad? det Nej. Jeg flasher truck, han er truck. En død trumpster. Nej. smukker over bank, Jacob. Smukker bank. En truck. Ind med Og op, en ind med op, truck, ind med op. Nice. Jeg planter stand. Han er dinget på... Fuck. Hold nu kæft, jeg kunne ikke snakke, mand. Hvad
fanden er det, vi kalder den? Stairs? Ja, stærst. Jeg kan aldrig huske, hvad det hedder heller. Der er vist dumpster, det der er en fucking container. Ja, jeg bliver... Ja. Jeg kan aldrig huske Jeg smider en AK her. Vanvittigt. God, sindssygt runde, Jacob. Thank you. Fucking plads. Tag ikke kun, altså hvis ikke der er en der. Hvis ikke den er nubbet. Nej, den er taget. Okay. Fucking halsen i dag. Jeg skal lige passe på, at der ikke kommer et eller andet latterligt fra dem her. Mini, smid lige bomben, inden du render op midt. Smukke dybt her. Smukke dybt på midten. I har fortsat her. Ja. Flasher om med her. Bare list monster her. Jeg flasher op midten. Det kan vi godt. Men lad os prøve at liste. Jeg lister med her. Jeg ser ikke noget. Jeg muller lige deroppe. Skal jeg smukke Speedway før? En høj. Jeg smukker Speedway der, så kommer jeg med på B. En op i playground her. I spiller close med her. Okay, jeg smukker midside. Godt, Mark. Ja, det er fint. Jeg lægger den ned til dig. Fort er clear. Jeg lægger til monster. En heaven. Så skyder han efter dig, så render jeg ind i hans skud. Er du åndssvag? En undergrund. To undergrund. En mere. Nej, så noget. Fed under. De boosted lav. Der er 2 lav. En Vand. høj stack. Nice. Nice. Bare kom væk her, så vi saver. Kom væk. Forlad, gutter. Hvorfor skal jeg være så uheldig? Det er bare køb det derfra, der Ja, står du skyder efter dig, Lasse, og så render jeg lige ind i dit skud. Prøv at skyde efter mig. Han skød efter en bag mig ned mod monster, bag piller. Og så bliver jeg bare lige rendt væk fra side, og så rammer han i en af de der lat. Jamen altså. Vanvittigt, gutter. Vildt. Skal vi bare prøve at komme ud default igen, eller hvad? Ja, jeg måler bare lige kort. Og så kan vi prøve at lægge en nade derovre, hvis der er. Jeg smider en render til mod det. lang mini her. Jeg ved, jeg Kommer ind kommer på over bag. det. Jeg kommer lidt. Okay. Er du lang eller hvad? Ja. Eller nummer 2 nade. En UG. 2 UG. 3 UG. Vi prøver at køre B her. Kan I komme B her? Kan I falde tilbage? Ja. To Jeg kan godt, jeg kan mere godt. UG i hvert fald, og så en toilet. Tøjle død. Jeg falder helt tilbage med monster, gutter. Fint. 2 UG. Jeg er ude i vand nu. Monster! Ind med monster! Monster! For helvede. Nice. Og jeg blev helt forvirret, da du sagde vand. Jeg troede, det var ved siden af os der. Det var det, my bad. Det var det vel også. Det er noget tid siden, ja. Nej, det var ude. Altså, drop til Lasse Mini. Ja, ude korten. Vand. Det er lige meget. Kort Det er derude. vand. Mini. Mini, Det er vand. drop. Det er vand. Mini. For Ah, meget. det er fint. En for meget. Der er våben nu. Lad os bare køre default. Flasher med den, Mini. De moller dybt her. De har taget midten. Der er nogen close-up. Nice, Mini. En med midten. En mere. Jeg er Han kort trækker her. sig tilbage af. Smoke en monster. Han kører toilets. Trækker sig lidt deep tilbage. Jeg lister på lang. En B. Jeg har close ned monster lige til venstre, Jakob. Toilet clear mod lang. Lav bare lige noget reverse B her. En default på A. Fed B. Nice. Nice. Kan I bare chille lige? Jeg prøver lige at gøre noget. Ja. Jeg kan smoke herover. Jeg har lagt en smoker på A. På default, så Der ligger en smoke. vi kan komme i undergrunden, Lasse og mig. Høj. Fuck mig nederen. Jeg smoker på A. Skal vi samle til noget her, eller hvad? Ja, så vi ikke bare samle noget Samle bil. af, eller hvad? Jeg vil godt. Ja, jamen, jeg kan lægge en Der var smoke jeg- over på B, så de tror, det bliver her måske. Der er Ja, 30 ja, sekunder. ja, Der er ja, 30 ja, sekunder ja, bare. Bare fint. åbn døren, Lasse. Det var, jeg har lige gjort det på A. Det var derfor.
lige inden Oliver han døde. Jeg flasher over side her. En til toilet, Jakob. Jeg mållede bank, gutter. Jeg holder dig, jeg holder. Kom op, hvis du Kommer kan. langt, kommer langt. Kommer langt. Stairs. Stairs langt. Stairs. Jeg har en nade. Kaster lige over mod stairs. En stairs. Stairs sidste. Flash, jeg nej. Sindssygt vanvittigt. godt det der. Godt, Lasse. Det er sæt vigtigt, du får ham der. Det er vigtigt. Ja, nice. Hvor I fucking vilde, mand. Pater. Ligger en flash til en. Fuck, være over and done, hvis jeg ikke får ham langt, mand. Han dør. Da Mark er død, jeg står også og spotter hen mod langt, og tænker, nej, nu skal du have fuck, det peaket for er- timing derovre. Jeg ved bare lige at prøve at fake plan der, så kommer han og bare blå det røv, mand. Altså, jeg går lige... Kan du lægge den der igen? Ja, Jakob, så kan det være, at vi kommer ud kort. Ja. Ja. Bare læg den plads. Og der kommer lidt Smoke læge mid. pater. Ja, Dybt en nok ude med. med den. Indet monster. Kan du Det lægge er flash? Echo her. En toilet. Toilet, close. Fuck, sorry, mini. En UG død. Jeg tror, der er en mere toilet. En B her. Så er pilleren sindssygt, Jakob. Nice. 5 mod 1. I har B her. Godt. Kan I tage AV'en? Ja, ham. Good spillert. Det jeg sagde, Jakob. Når man spiller dårligt, så skal du nok få killested. Det er det der. Det er ligesom sidst, da jeg spillede det. Man, når man bare spiller dårligt i alt. Smukker de op på B, eller Molle på B, eller hvad? Køb runder. Nej, de gør ikke rigtig noget. Skal vi mose Men monster? de har heller ikke rigtig haft nogen ordentlige købrunder. Eller er det for På risky? mus B, eller hvad? Jeg kunne godt tænke mig bare for sjov. Ja, lad os gøre det. Jo, smuk kort, eller Mulu, ja. Failer. Baner. En træk en smuk, hvis det er Mulu. Det bliver ikke mig. Trumpster. En Trumpster. Failer. Nice. Ja, det var barrels. Vand. Ja, En vand. Vand. Jeg smukker kort her. En høj. En høj, stadigvæk. Barrels. Ned vand igen. Ah, jeg kan Okay. gøre noget. For helvede. Det er fandme ikke godt at drikke af. Klar med moloen der. Ej, det tager alt for meget damage. Kom ind. Jakob, prøv ind til mini, Kom igen. så kører vi. Uheldig den der Molly, det Jakob til kastet. Ja. Jeg er faktisk fed, den AK der. Jeg ved ikke, hvorfor den er Smid bomben ind i en Og det er som om den fejler lidt hver anden gang. Muller ned B. Flash over her, mini. Break a door. En boosted. AV på lang. Fed boost. Nice. Trumps, eller hvad Hold hedder jer det? korten. Toxic. For at nade ham. Og han dør nu. Der er en stok bag, gutter. Der er smoket. En vand. Skal vi samle B her og lave smoke X? Ja, det synes jeg. Jeg kommer ned med jer med bombe. Død B. Sygt, Oliver. Der kan godt være en mere herovre. Det er smoken herovre ved Toxic. Sygt, Lasse. Kommer nok en AV i højde om lidt. Hvis de køber på den. Smoket den. Skal jeg flash foran dig, Lasse? Flash ind foran. Det er næsten safe her, jo. De har dårlige penge. Ja. Ja, de har en AV. Ja. Foran. Vi har gode penge også, Op- hvis det er, op- vi kan højt. prøve hånd. Molly om mig. Der skal I hånd fra den her side, ja. Jeg bliver altså lige hernede ved side, så han ikke kommer ud højt lige om lidt. Han er ikke høj. Jeg prøver at presse, så jeg kan få den til at løbe hen, men jeg er der sådan. Han sidder helt nede. Begge to der omkring, hvor jeg døde. Nede ved bankish. Der sidder AV'en over en AK. Det
det dårligt? Nice, Ja, der er det er fint. Tag den. Lad Ja, ja. Ja, ja. Man laver bumlefar Kæft, der. Hold kæft, en torsk. Kan man sige. Jeg smider en bare refund, den der Mac-10, Mark. Nå, Mini han har bare heller ingen penge. Hvor kom, Jeg kan godt droppe. Jeg kan godt droppe. hvad hedder det, 3 over, Ja, mini. 3 gennem midten, 2 lang. Gå af. Hvad Ja. siger du? To midt, 3 lang. Pas på playground. Eller ballonger, Oliver. Der er så langt her. Pas på ballonger. Der er ikke noget, jeg så ikke noget. Der flasher ned i midten her. En UG. Jeg der en, der læg- kommer med lang jeg- her? Ja, jeg kommer. Bare lige op på mini. Okay. En smoken! Og lad os presse Oliver. Lad os prøve at tage den. UG Lad os prøve at tage den. og smoke. Smoke død. En UG. Der smukker bank her. Jeg holder på dem. Hun var stairs. UG havde virker. Og plant En her. stairs. Nå, ja. To stairs. Jeg kan ikke komme. 2 stairs. Der er 2 over ved stairs og en bank. Træk ned med den her. Det er løgn. En bagfra. Han er 1 HP bagfra. 90. Oliver er helt ned til toilettet. Ja. Fuck, han er ham der, ja. En mere. Nice. Det er død bagfra. Bare chill, han er side nu. Sejt. Sidste det er AV, er det ikke? Det burde det være. På trokken. Han stikker af. Hvad? Hvad gør han? Jo, han tager den ikke. Ej, Lasse. Jamen, han har en PL5 skal outrage. Jeg er outraged, så jeg ikke slår ham i. Altså, fordi jeg skyder ham igennem kanten. Jeg giver ham 86 i 5 med AK'en. Nej. Du skal selvfølgelig ikke skyde på en kant i stedet. Jeg har smidt dig en mini. Men altså, så begynder jeg bare at choke til sidst, altså. Godt spillet. Det vandt. Der er ikke bold, ikke, mand. Jeg er syg, dreng. Godt, Mark. Ilden. Lækkert, du lige fik plantet. Så det der var at sige til Mark. Ja, det var så det. Det var så det syge. Han fik da en kill. Det er da vigtigt, Ja, at han ja, får 14. plantet sig. Det er da dem, der bliver stresset. Ja, det går. var fint. Fint for 2 langt der. Så. Fed kort. En død UG. Pas på party. En, Ja, prøv lige vent, jeg måler lige fødselsdag. toxic, Jakob. Lige under fødselsdag her. Ja, ja. En død. Birthday. Er en nede for en monster. Lidt slidt. Fed. Nice. Oliver har helt B. Jeg har B her. Jeg henter bomben. Mark, han er i ryggen. Jamen, jeg ved sgu ikke lige helt der. Der ligger bomben simpelthen. Han kan godt være høj her, når du kommer over og læser. Han er i CT. Ja. Han er... Jeg så ham i CT. Han står nede på trapperne her. Tak. Jeg Hvor høj være nu? blandt, hvis Op der- høj. Nu. Jeg er bag ham her. Nej. Vil I have en? Ja, jeg vil gerne have den. Jeg kan ikke ramme skiden Hvor med er den? alt andet, jeg laver. Der var det. Ja, det var nok nede til det her. Hvor er den, min hjemme? Jeg kan ikke ramme. Men nu har jeg køst mig selv. Jeg købte en teknik ved siden af. Jeg kan godt flække med, hvis du ikke gider Mark. Nej, det var med teknikken. Nå. Jamen, jeg kan ikke ramme. Jeg kan ikke holde lige. Jeg kan heller ikke ramme. Det Kan du lægge den igen, Jakob Mullund? Smukke dybler, mini. Der er en del. Midten. Nej, Ja, han for var eksempel. heroppe, han var heroppe. Midten. De er fuldt smadret på Back on midten. B, back on Bombe B, kan du i... trække mini? Mini, tag bombe med. Tag bombe hurtigt. Træk nu, Træk mini. Løb for helvede, ven. Jeg sidder Løb, kun løb, og kigger Mini. på minimap. Hold mini bagfra. Ned for monster. Bare kom. Der kommer en af, lige om lidt. Han er deroppe til højre, jeg kan ikke gøre noget. Jeg står YouTube der, og vi kan bare spille for selv. Har du noget flash? Nej. I har en men jeg har smoke. Altså, motor, I kan smoke af. Jeg smukker foran dig her. Nice.
Høj, med. Høj sandsynligt. One shot, Oliver. Eller Jakob. Ej, jeg skal ikke være greedy her. Er det? Jo, skal jeg sgu da så. Han kommer lav nu, højt. Syn, jeg nu lige rundt. Hvor er du henne, dit svin? Altså, det er jo sådan en KD-spiller, det her. Hvad sker der? Som om det har hjulpet, at de har savet en eneste gang. De har været 2 runder på CT. De er da fucking pis. Det er ikke helt nemt, da. Hey, syg nok, Fint 5-7 5-7. der. Jeg er så træt af, at man Jeg kan ikke godt lide, de kan noget bare chatten. fucking rusher. Midt. Den eneste rundt, hvor jeg... fucking stresset over, så 40 mennesker derovre. Wow. Jamen, jeg sad bare kun og kiggede på minimap der, hvor jeg pusher op UG. Så sidder han ved, jeg sad bare til. Løb tilbage, for helvede. Eller et eller andet. Jamen, jeg stod inde midt i fødselsdag. Ved siden af en molo og kunne ikke røre mig, og så kommer der bare et eller andet med en dual elite flyvende rundt om hjørnet. Så stod jeg der med min APB og stod og hyggede mig. Ej, de står boost nu. Prøv lige, de booster højst sandsynligt her. Jeg lægger lige en små nade her til dig. Nu Jeg kort. er ude langt her, hvis det er. Skal vi prøve at liste monster her, Jakob? Jeg holder dit venstre. Han sidder der sgu. Han sidder der, for helvede. Sindssygt, ja. Nice. Hvad er det? De flasher lige langt her. Død lang en. Eller død på A. Der sidder ABC over på B. Vi har en død af. Ja, Vi har en død A, gutter. Vi har ikke bumpet med nogen af os. Fint, bare sælg mig. Bare træk, hvis det er. Tag på. Close her. Han var lavet. På hjørnet, på hjørnet. Godt være det er nemmere at bare køre B. Skal I bare komme. Begge lav her. Nej. Jo. Der var en Begge her. der. En trækker af nu. Død med den en. Sidste er her. På A. Godt, Mark. Sidste er stadig af. Ja, han er stærk. Okay, Mark. Ja, ja. Bare kraftet med Kenny, yes. Jeg var lige ved at skrue GG, så de nok var sure over det. Det var ikke meningen. Det er holdeffekt! Og hvad spiller vi her? Jeg plejer, tænker jeg. Eller hvad? Vi kan godt gøre noget. Vi kan godt gøre noget første runde. Altså, Nå. Jeg ved ikke. Nej, jeg synes det virker fint, hvor Jakob sætter sig hen toxic og bare så baiter jeg. Så... Bare ikke rammer noget. Nej, du plejer da at få en 4-5 kills. okay, jeg kører lige lidt offensiv ud på kort. Men jeg gør bare frem og kigger. Jeg hopper lige op. Se om der er noget her. Jeg spiller bare close med dig her. Ja, jeg trækker bare, hvis jeg ser noget. En i hvert fald. Kun en. Ingenting B. Ingenting Undergrund. B. Flasher midten. Minia bliver hernede. Jeg holder døren her. Midt. Jeg er- Midt. Meget mod midt her. Toiletter. Og grus. De stopper lidt igen her. Jeg er på grus. Fedt. 2 toiletter. Grus mini også. Ja, En dog. helt frem toiletter. Side-agtig. Ja, de er helt op mini. Helt op. Jeg kan ikke peek noget Nice lige nu. mini. Rolig rundt. Oliver, eller Lasse i ryggen. Der er Godt være, 2 de falder toilets i her. hvert fald. Ja. Toiletter mod lang også. Jeg tror sgu de kører B nu. Og så lige de kunne finde på. Ja, Ja, monster og kort. bag dildoen. En vand, en side, en bag dildo. Død vand, død Monster, vand. og så... Bag dildo og side. Jeg er skaldet her. Korten og Over monster. korten nu. Og Korten og monster. Hey, Dildo stadigvæk. Ja, men jeg kan ikke gøre noget. For helvede. Jakob, at han får dig ham der også, det er da også bare rent. Altså.
fadeaway skud. Ja. Åh, vi skulle aldrig tabe sådan her. Der er aldrig tabt en for os. Jeg prøver at se, om jeg kan komme ind i playground. Jeg smoker for noget. Ja. Ja, det er i orden. Jeg er lidt passiv her, men jeg svøver ned i toiletterne. Så jeg kommer op og sejler igen hvis der er. Flash midten, flash midten. Nate midten. Nice. Nice. En mere. Bare en decoy hernede. Der er ikke... Playground. De har Eller, købt det kan da A godt være eller smoken. Jeg falder helt offside, gutter. Det er ikke noget monster. Jeg kommer op bank, hvis der er mark. Så kan jeg hoppe på den. Så bare rotere over, hvis det er Oliver. Jeg gemmer mig her, hvis der skal Jeg være. smoker bare her, så. Jeg hopper på den nu. Kan komme inside, jeg sidder bare på korten. Ja. Skal jeg stå høj, eller hvad, Lasse? Eller noget Det kunne jeg godt. lang. Og man får vel Ja, mest og følelse Nate for- lang. To lang. Smukker den, Jacob. 30 sekunder har jeg lige om lidt, gutter. Eller 45. Jeg render over De var åbner døren, de var så tre roterer derude. jeg. Stiller derovre, hvis der. Altså, jeg sælger B, Lasse. Håber på, at de Ja, ja. kommer her. Smoker Jeg har noget. en Åbner nade. døren. Ja, midten her. Kommer noget lang her. Jeg er nede lang. Ej, det er sygt, det der. Nice. Kun en, det er B. Det er kraftet en B. Outrageous, hvis de gør det der. Jeg er B nu, det er så. Ja, smukker sig. En nedvand. Ja. Sejlet og en. Det er jo sindssygt timing, altså. Hus mig lav her, Oliver. Jeg flasher op. Han er der. Ej, Tab. Det er fuldstændig sindssygt, det her. Ja, det er vanvittigt. Han har simpelthen smukket stairs for lang af en af mand. Ja, eller hurtigt, så sendte de en. Så jeg ser 4 derude. I er godt klar over, at der er en på det andet hold, der har agent skin på, ikke? Er der? Fuck. Ja. Eller Hvis vi taber, så får du Ja. for. Gør vi. Jeg har Åh, aldrig fint, tabt jeg sådan en vinder kamp. dagen skin på bagefter. Du prøver at boost, Lasse. Pas på B her. Ser ikke noget med den overhovedet. Det er helt vildt. Rigtig meget kort. Jeg tager en chance her, gutter. En monster. 5 HP. Han kører det. Så killcam. Nu Ude for en monster, en i undergrunden også. en der booster. Og altså lægger de bare smokes. Åbner døren. Lukker døren. A, en. Går den ikke? Tror jeg måske, eller hvad? De kører på A. Kæft, de laver mange fakes dem her. Vi skal bare lade være med at trække os sådan fucking hurtigt. Med mindre at vi Vi skal spiller. have tålmodighed med til kamp her. De flyver bare modsat. Ja. Smukker du, Mini? Ja. Jeg kører op og piker hurtigt, så trækker jeg bare langt retur. Jeg glemte at smadre døren her. Ser ikke noget med den. Pas på B. Pas på B. Pas på B. Jeg skal på den. Den får den. Jeg tror, de Smoker kommer til at failet booste hernede, her. ja. Bare lige sådan, I ved det. To eller tre der, eller hvad? Smuk korten, Lasse. Jeg har ingenting. Jeg har brugt flash, jeg havde. En monster. Jeg valgte at En kigge kort. i stedet for. Flash midt.
Jeg holder lige kort her. En kort. Molo midt, Jeg ved ikke, Molo om man midt. kører frem Sandbag måske. Altså, de forsøger at komme lidt frem her bag i hvert fald. Ja. Hold lige pas på monster, jeg sidder bare toxic. Ja. Jeg kigger egentlig kun kort lige nu. Men jeg kigger lige lidt langt her. En kort. Og smokes her nu A. B. Volleys. Skal vi trække en ned? Ja, helt Skal vi vildt. vente? For En frem midten. helvede. Der er en Tre, her. tre. En midt her. Bombe. Close. Ja, det er dig, Mini. Nice. Bombe er B, eller hvad? Nice. Blandet, Ja, ja. Ja, jeg vil se Lim 2. Jeg ser ikke engang, hvor det er fra. Den monster, tænker jeg. Dave Stocken, hvis du... Safety 9, ja. Okay. Gud, jeg tror, vi bliver nødt til at være lidt mere offensiv, hvis de faker sådan her, som de gør hele tiden. Jeg tror, vi bliver nødt til at lave nogle plays. Vi er nødt til at være på Tak. skabende kontrol over et eller andet sted, så vi ved, at de gør der. Ja, tag Vil I korten købe, og eller hvad vil tag... I? Det kan vi godt. Ja, Der kan Det var fint bare være fandme, Mads, det hvis er det lige er. mig. jamen lad os prøve det. Mini. Smoker render. du midten der, så prøver jeg langt. Ja, jeg kommer med dig langt inden for toiletterne af. Skal vi tage kort her, eller hvad? Ja, kan vi gøre. Der er 3 mand, bare tag kort. Synes jeg er en fed idé. Nede er midt, Mini. Flashen midt. Eller bare lige Nede er midt igen. Chill. Rulle. Hvis det er, så skal I prøve at booste der, så I kan kigge okay. Sindssygt, Mini. Godt Rulle. for mig. Rulle. Close En mere, her. Mini. Jeg havde ikke fanget, at du var væk. Der var en mere dernede. Det er godt lavet, Mini. Der var en smoke, du kan trække tilbage, hvis der er. Så mod toiletter, mod lang en. Jeg prøver at trække op af, drenge. Ja, Monster ja, er åben. Det er ikke stærkt lavet, Mini. Hvis det er mini, så bare stå tryk her, så stiller jeg mig ned foran her. Ja, det er fint. Så sælger du den her. Her eller på højre side af den. Ja, Nej, der. det står fint. Bare der omkring. Du må godt pike højere om den også, men bare så du står der. I det område der. Smoke her, A. Kommer langt, Det tror er jo jeg. næsten være der. 2 på lang i hvert fald. Sidst er der. Sidste side. Bare chill. 20 sekunder. Den der på vores side lød til. Close lang. Hvor lang han ikke? Nice, godt. Nej, strenge, sygt! Vanvittigt. Godt, Lasse. Ligger... nej, det gør der sgu ikke noget. Det gør ham den ene low, dinger en på langt, og så skyder de hinanden, og jeg får en USB, og så kommer jeg væk der alligevel. Hvor vanvittigt. Yes. Jeg kan smide dem 4 her. Det er også godt, hvis det er. Det behøver du ikke. Jeg har smidt en. Vil du have en, Jacob? Smoker her, Mark. Ja, der er altså godt nok kun en smoke. for jeg Kan vi ikke få smider en med flash. på midt? Flash, Jacob. Det er Kan så du Kan vi smide ikke flash? få- Kan du smide flash? Kan vi få en med på A? En med til at tage midt her. Ja, jeg kommer. Altså, vi presser ned. Har Vi smoket tager, monster. vi tager midten her. Prøvet. Jeg har kun en Jeg flasher over her. Fint. Pas på playground. Vil du få playground? Ja. Noget meget. En kort. I bliver nødt til lige at tage den lidt her, gutter. Ind i playground, kig. En ud foran monster. Ja, en under 2 det mand. der rutsjebane ting. Død. Nice. Fald her, Lasse, hvis du kan. Stadigvæk en foran monster.
trække tilbage, retur. Ja, det er fint. Ja. Ja, Træk kom ned. det nu. Fed. Flasher. Monster! Bombe er der. Det er B. Jeg render tilbage. En korten, en korten. En død korten. En mere korten. Jeg blander. Nice. Planter. Sidste bag dildo. Jeg holder sidder Lundstrøm. dildo. Jeg holder Lundstrøm lige nu. Ja, low. Sindssygt. Nice. Godt, Mark. Sygt. Godt spillet der. Nice. Tænkte Nu jeg, er åh, det sjovt. fuck, jeg skal dø der. Godt frag, jeg ved ikke. Er der en, der kan droppe en M4 til mig? Jeg kan. Jeg dropper. Jeg lægger ind med. Ikke mange penge nu. Nå. Nej, de har på begge plan. Har de ikke? Jo. Hov for helvede. Det var da forkert. Nej, lad os tage dine... Yes. Nevermind. Det går. Er du med? Skal jeg med igen, eller hvad? Nej, det er fint. Du må godt ned i døren den her gang, Oliver. Ja, jeg netter. Så prøver vi boost 2'eren, Lasse. Det er nede på rampen der i gang. Ja. Nate Smith. 2 midt. B, noget B. Han er helt creme og igennem min smoke. Der er 2 midten. Godt, det træk. Godt, det var Det kan jeg godt. Vi skal bare være klar på monster. Ja. Kan jeg få en op af? Ja, der står en, og han er lige nated. Ja, det plejer tit at være en. Fed en. Jeg må aldrig have kort. De kan godt være lang her, ikke også? Jo. Ja. Jeg ser ikke noget. Vi Vil prøver du at bare glimpse lidt, pushe Lasse, frem, her. eller hvad vil du mene? En død lang. Der er... Så er det det der. Ja, det så jeg godt. Der må være en med lang, en med midt. Eller en party? I skal bare blive derovre, jeg skal nok komme lyst. Ja. Vel. Korten. Død. Nej, bare falden. Bare lad os bare falde. Jeg smukker bare lige korten op, altså. Bare sekunder, gutter. Ja, kommer toilet. Ja, kommer B nu. Begge. Eller A, undskyld. Den anden med grus. Jeg flasher bare lige høj her, Oliver. Ja. Jeg har tid til En op, sighted. Åh. Midten sidste. I smukken. Planter. Ah, han planter ikke. Nej. Ja, der. Sindssygt. Godt spillet. Okay, så det var sygt, det kill langt der var. Ja, det var det. Okay. Wow, Jacob, det er vi forbandet for. Det er toxic. Det er så vanvittigt ud nu. Det var bare for, at jeg skulle have lov til at have en plusscore, eller hvad? Du skulle ikke Jeg have skrev på en, der den synes, at MVP spiller med. dårligt. Jeg troede ikke, du Jeg- var kid, så altså- ville jeg skyde dig altså, af jeg- bomben, fordi det var hurtigere at sige det. Jakob er simpelthen for storheds her. Fuldstændig. Ja. Så skulle vi høre på den lille stakkel, han ikke kunne ramme min retake server. Ja. Det er da ikke i orden. Nej. Så fucking ringe. Nå, så starter jeg sgu Inferno-serveren instant, så vi kan komme i gang. Hvornår starter Midtjylland der? 16. Der er nogen, der så Formel 1 i morges egentlig. Er I inde og se det? Ja, eller? så det godt. Ja, jeg skal ind og se det, Jacob. Nej, eller Oliver. Ja, okay. Jeg sender sgu da lige connected her i den her fede gruppe, du har fået. Jeg har vendt at gøre, så jeg kun kan høre mentions. Hvad fanden gør du det? Jeg trykker på den der klokke. Hvad for fanden? Prøv lige at vente, det der det er ikke connected. Jeg kom ind på Overpass. Ja, jamen det er også, det var, jeg ved ikke hvorfor den ikke kopierede, det troede jeg sgu da den gjorde. Den der. Jeg kommer ind på, så ligger jeg og kigger på Jakob, der er død. Det er Jacob. Ja, han ligger i livet, det ligger tilbage åbenbart. Og Lasse. Det er livet. Jeg skal lige tisse her, så er jeg sgu klar. Øjeblik. Kan du så ikke lige disconnect Jeg eller gør hvad? lige sådan her. God stil, Lasse. Det er godt at skrive, når man lige har vundet sig 13-6.
Kan I høre mig? Yes. Det er med dejligt at stå herude med fingrene under vandhænden, når de er frosne. Du har 20 sekunder, eller? Ja, kommer nu. Også bare, jeg skår, vi har spillet mod nogen, Mod eller der med? er grad over det. Med eller mod? Mod eller med? Stærkt, Mini. Og så er vi i gang. Jeg var B, ikke? Postmap. I gang med den nu. Jeg går på peak og balk, drenge. En pigge med. Jeg spiller bare pitten rundt det her. Spiller bare pikken rundt, eller? Ja, jeg spiller pikken rundt der. Pit! Ser ikke noget med den. Jeg kommer... Meget der second, kommer second. noget... Meget Ingen banan, second. ingen banan. Der er gangen nu. Gangene. Ingenting med, nej. Second mid. Brænd de ved nu. Vi har ingen kit her, men vi vinder den. Ja. Der er lige der samlet her, så vi kan hjælpe. Jeg har ikke DNA. Den plantet Ja, af. de er plantet af. Hold Ja. kæft, nogle typer. Det er ikke bare holde i hånden her, hvor langt vi så Jo. og mos. En pit, ja. En pit. Bag mig, sidet. Det var nice. Hold Ej, da hvor er det kæft, Jeg er mand. klar på, at I vil pushe det helt ned på Nej, bananen her. ja, Så vi var faldet helt tilbage, vi kunne slet ikke Ja, hjælpe. det var heller ikke... ja, Ja, det var sgu dumt. Det er jo jeg var Skal vi lige force? kommunikationsfejl af Mini. Skal vi force? Det kan vi. Vi kan godt få os. Ja, lad os gøre Nu er I. smukker Jeg prøver lige- bunden af bananfejre. Jeg smukker bare midt instant her. Hopper op i Ja, prøv lige gangen. vent, jeg piker med. Går vi frem her, eller Hop hvad op. her? Du kan godt sagtens gå. Ja, når han prøver. Der står en dernede. Streeten. Meget streeten. Jeg bliver nadet her, eller? Close med den. Smukker midt. Bare blev der, Mini. Flash han 2 gange på bananen. Smukker langt. Jeg kommer over mod jer. Hvor er det Nice. så sygt. For helvede. Er du heldig? Det er midt. Nej, jeg får ikke målen med. De resmoker. Midten, korten. Stykker bare så. Jeg kan bare gemme dig der. Pig på min. Nej. Ja, ikke. Der går mig, Mark. Ja, det. Fucking dårlig, altså. Sindssygt. En CT. Jævla. Vildt jeg ikke for ham, der kommer sejt, mand. 4 gange om ham. Jeg får sådan en smoke til bunden af banan, og så vi Jeg kan stacker smide den bare til A dig. side, eller hvad? Kan vi godt. Ja, jeg skal bare gøre det.
ude i streeten. Jeg kan ikke også lade det meget oplyst, hvis man slet ikke viser sig. Det er lige meget. Det kan vi lige så godt gøre på B, jo. Ja, ja. Nå, det er bare... Nå, de kommer her sgu. Korten. Bare vær klar med jeres guns. Ruller mini ud. 2 gang. Hold da op. Fuck. Lort. Det er sygt, vi ikke engang får en. Rammer. 95 i 1. Ja, og jeg insta-dinger en. Og så er der 3, der tønder på mig. Nå. Det er noget sgu da. De spiller sat meget langsomt, der. Watch Der out. er ikke det These shots for boys os. have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Throwing flashbang. En midt. Det er bananer. Volley og banan. Incendiary. Nogle banan. Close. Jeg står bare med en smukke hånd, jeg er. Stiller mig banan. hernede backside. Ja, bare gør det. Smoke og CT. Smukker midt. Den over der. Ah, der- Skal jeg trække over? smoke og barrel herovre, så. Skal jeg trække over? Kan jeg køre CT, drengene? Ja, Okay. ja. Jeg lister mod CT, de to. Jeg kan ikke hjælpe. Det var kun en mand. inside. Insidet, insidet. Nice. Nice. Bombe. Nice, mini. Er det ikke nok? Nice. En Sygt. tilbage. Bum er nede. Det kan være Churcher. Throwing fire. Har vi pakken? Ja, Ja, det ja, ja. ligger sejt. Jeg holder bare på den. Jeg har CT. Jeg står og kigger den. Graveyard. Godt spillet, mini. Lige måde. Jeg står over i hjørnet. Throwing fire. Jeg har målet. Hvis der står et eller andet. All right. Godt lavet, I to. Så er vi i gang, mini. Ja, sygt. Vanvittige boys. Så er første runde glemt. Ja, ikke nu med det. Ej, det Vi var bare... vinder Skal alligevel. du op ad Peak Street, eller hvad? Du står godt til, eller hvad? Det kan jeg godt. Move it. Nu Der er vi bare ligger, midt inde. ligger en flash over til dig. Smoke. Eller nej, det kan jeg da selv gøre. Ja, ja, ja. Laying down smoke. Jeg nader fra jeres side her. Throwing flashbang. Flash. Volleyer. En. God flash, Nice. mate. Throwing smoke. Hører du nogen, der er mini? En helt op banan, ja. Og en boonmark. Ser ikke noget her. Jeg resmoker den. Der er ingenting midt eller Throwing street. smoke. Nå, så brækker jeg sgu B, boys. Ej, Den det var er dårligt. åben. Jeg ser heller ikke en Jeg kæft går ned ned, i midten. jeg går ned i Mexico. De kommer B her. Det skal de nærmest gøre. Jeg er klar med en molo. Og jeg står bare og holder over dig lige nu. Fik et chok. Okay. Kom frem så. Kommer B, kom B. Ja. Flashbang. Jeg kommer med dig. Nice, sindssygt. Bum er nede. Jeg er med her. En kommer bilen. There you go. Jeg skal da have droppet den der. Jeg skal da have en T-måler. Må det ikke snart være nogle andre end mig, der dør, eller hvad? Ej, du stod lidt fremme. Og kæft, det var heldig ham, den første skød dernede, Mark. Han er lige vendt sig rundt. Han er lige kigget altså bag os. Eller bag. Jeg smider en. Nå, smidt. Skal jeg prøve igen der? Det er godt spawn. Det er svin. Kan det godt. Go, go, go.
Smoker du selv igen? Smoke. Jeg smukker selv, ja. Laying down smoke. Throwing flashbang. Der er en deagle dernede, jeg skal ikke dernede. Laying down smoke. I er på echo Det her. er lige midt her. Ej, den bouncer simpelthen på dig, så den ikke rører bagud. Nice, Vinny. Throwing fire. Nice. You got me. Smoker midten op, Jacob, hvis du vil hjælpe gang. Ja. Incendiary. En rampe. Ja. Stadigvæk. Throwing a grenade. Død. Throwing fire. Var ikke jeg dernede nede i bunden midt, ikke? Jo. Du er nede. Ja, fordi jeg sigter lidt, om han var dernede. Jamen, det var kun ham, hvad hedder de, skyde på rampen. Der havde jeg lige Åh. slået den daten, og så får jeg ham. Det er fair. Fint nok, jeg er bare Move support. it, son. Smoke. Jeg ville du skød mig i sidste game, ja. Ja, det er totalt karma. Grenade. Grenade out. Nej. Det er sikkert midt her. Grenade out. Går jeg i vejen, eller hvad? Ja. Throwing a grenade. 2 gange, så jeg prøver at gå til højre om dig, så går du den vej her. Throwing smoke. Ja, der kan bare komme frem. Jeg står oven på balkkanten. Incendiary out. Hvor er den fra? Så boost her. Ja. En street. Step it. Smoker midten op. Pop it Du up. har været en trap dernede, Mini. Et eller andet sted. Det er ikke nogen. Der var ham, Der der står i skød. hjørnet der. Ja, der var ham, der skød, du ved. Jeg må lide bag ham. Han kan godt have timet det, sagde. Noget B her. Der er noget af her. Laying down. Eller A. Incendiary out. Nå, så bare stille. Ja, ja. Nice, Jacob. Så kommer vi i gang. Så er det En ace. gangene. En gangene. Sidste mand, eller en gangene hedder det. Det er boiler. Sidste mand. Og det var fandme står en. bare den, der hopper. Det var en høne, jeg skød. Nummer 2. Nice som hak. Ja, ja. Jeg Nu, så, Vidste det han var er en ved gangene? du gik efter. ja, det var en kraftet mig. Flashbang. Deploying flashbang. Ja, Hold ja. kæft, smukt Jacob. spillet. Vi lagde vores molo oven i dem begge to. Okay, jeg var lige ved at komme hen og knife dig der, Jakob. Fuck. Eller kom de ud i boiler, hva'? Jeg står bare i vejen for alt. Altså. Det var ikke den værste måde at komme fra bordet på. Kom de fra midten, eller boiler? En fra boiler og 2 fra midten. Okay. Jeg har ramt dem alle Fint nok. 5 med... Ja, okay, jeg har kun ramt 4. Men en 75 i 5, 64 i 4, 63 i 3. 3 af dem har jeg ramt omkring 30 i en 4-5 stykker. I hvert fald ild i fødderne næsten på dem alle sammen. Og ham i boiler. Ja. Den skader selvfølgelig ikke så meget at se til Holholm. Men man panikker bare. Ja, ja. Come Godt on, spillet. come on, chop chop. Laying Det er down en vigtig smoke. runde, jo. I er nok echo igen nu. Noget med. Mere. Jeg må lukke kort her. Close mig. Nej, helt fucked. Gå langt. Ja, der er Jacob. En mere lang. Helt close, forbi langt. Nice. Kort. Sidste Space smoke. korten, han er fucking... Ligger en AV langt. Nice. Hold kæft, mand. Kommer. Hvor skal jeg ramme dem i benene? Skal jeg smide en, eller? Thank you. Og du har 16k, det kan være ligegyldigt. Ja. Nå, men jeg havde selv 16k. Drop mig en Nej, M4, jeg vil hvis gerne det er hjælpe. noget. Jeg lægger Er lige en der? flaske. Jeg lægger en flash i spawn til retake. Roger. Let's go. Altså, så kan du tage den jakke, når du smoker, så det er så. Throwing smoke. Nu er streeten. Ser ikke noget midten lige nu. Banan. Hold over gange.
Nej, Vinny, fuck, jeg molder dig. Throwing smoke. Throwing flashbang. Og lige over midt. Ja. Jeg glæder Det mig kan at godt gå smoke. kort, eller hvad? Nej. Jeg har nok lidt lyst til at gå B her. Jamen, så prøv det da. Jeg havde tænkt det samme. Smoke. Oliver, jeg kan ikke rigtig holde bøjler her. Det er fint, det er fint. Jeg holder bare en anden vinkel. Flash med den. Laying down smoke. Flash det ud, hvis der er. En banan. Grenade. Smoker lang her. Du måler korten, Oliver, og trækker rundt mod sig. Smoke og... B. B. Flashbang. Det er ikke noget En fremme med her. den, en med den. Flash med den igen. Nice. Navy Pas B. på gangene her. Jeg Bare flasher lige langt frem. Det er B. Close, in close. Bump den. Pas på midten, Nice, Oliver. Nice. Der er ikke en AB. Molly er hen mod mig. Jeg er nødt til at trække mig, jeg lå. Sygt, Mini. Nice, Mini. Godt spillet. Hvad siger vi Ikke til hvor det? AB. Sekunder. Han trækker AV'en. AV'en trækker. Flash ud her. Det er fint. Det er sat med i orden, det her. Hold da kæft. Ej, idiot. Ja. Han bliver nødt til at peak nu, jo. Ellers så skal jeg peak second mid. Det står jeg sæt meget godt til. Jeg kan bare smide en Mini. Jeg har 14 kilo. 92 og 54. Spørgsmålet er, hvis du kigger, Mark, så går jeg bare direkte ud i midten, og så walker ned højre side. Okay, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. These fellas are gonna regret waking up this morning. Jeg ved ikke engang, det var ham, der havde AB. Jeg slid så. Grenade out. En med dernede. Sygt, Mark. Øj, han sidder i din Molly. Jeg kan ikke se. Street, han er FOP. Ham har du i ryggen, Oliver, der. Smoke. Flashbang. Bomber ligger Nice. street. Ikke ham. En med. Bøjler! Der er ikke bøjler, han var. Er det ikke Nej, mig, han der stepper. Throwing flash. Ja, ja. Det kan godt Den er være. ikke boiler. Undskyld. Kom med den, ikke? Gangen, for helvede. Jeg vidste, han var der. En lang. Fuck, det var dårligt. Med mig. Ja, den får jeg bare lige lov til at save, den her, tror jeg. Jeg kunne også bare have lavet med at skudt ham second, så bare have døde listet på dem. Det kunne have været en idé. Fuck det. Min runde var lort. Jeg synes, jeg hørte ham step. Altså, du ved, sådan, der var et hop eller et eller andet, men jeg var i tvivl, så jeg ville ikke kalde det. Jeg skulle bare være blevet ved. Jeg skulle bare skudt ham på et midt. Hvis jeg har skudt ham midt, så... Jeg skulle bare lade mig dø B. Altså, vi kan godt sige, at vi alle sammen skulle lade være med. Terrorists win. 75 i 3. Åh. Spooky. Det skulle da godt, vi har god øko. Jeg synes, du plejer at smoke eller et eller andet der. Mine, plejer du Molly der? Så Jeg det var plejer ikke Molly. lige- Nå. Nå, En M4, hvis det er, Oliver. Lige på hjørnet, hvis jeg kan sætte den op, fordi så ved jeg, at de pusher eller holder det på lidt. Jeg smukker for jer. Så de ikke bare totalt bare igennem ilder eller noget. ja, ja. Om det er så fair. Det var bare, jeg står lige... Flash med den. Muller gang her. Nate. Double nate. Kom en nade mark til speed. Det er sindssygt. Ouch. Close. Nice. Falder. Ja, roligt. Det var kun ham lige første omgang. Du kan se mig simpelthen. Hold kæft, Okay. en skygge. Siger vi til Så det, er Jacob? gangene.
Kommer Han er helt væk. Han er helt væk. Godt være ude. Og Godt være ude, Mark. barrels. Jannik. 2 smokes herovre. Flash herovre. Skal jeg lægge en flaske? Gør et eller andet for dig, så? Nede? Nej, jeg får bare chill. Det er, du smoker, så trækker til af. Hvis det er. Så er der lige Jeg gør gang. ingenting. Ligger en smøg noget. Ja, jeg stiller mig bare dark der. I kan Kom godt se det. ind i lip, Jacob, lige om 2. Nej, Timing er Godt. eminent. nice. Mere der. Panda standard. Korten begge to. Jeg har en flash. Side bag box. Ved default box, en korten. Sidste var Side, også. Det er ærgerligt. Dø, altså. Åh, det er ærgerligt. Okay, jeg stod også et sted, jeg aldrig prøvede, for jeg vidste ikke, han kunne se min skygge der. Det er fandme uheldigt. Jamen så, lad os lige få sidste runde her. Det er ikke tabe den her. Nej, det gør vi sgu da heller ikke. Vi vinder den da. Jeg piker Nej, det var segment nu. Move it, son. Throwing smoke. Grenade out. Dobbelt mål, 2 second mid. Yes. That's me. What the fuck? Throwing smoke. Se, Fed gangene. det var. Der var en mere second mid. En med midt her. 3 mod 2. 2 To nades mid. mid. Begge to midt. Højt roteret med det. Nej, jeg gemmer mig op på væg. Throwing fire. Så hvis det er helt inside og Grimson, hvis der Jamen, jeg falder side nu. Skulle lige så sige det. Jeg går ned pitten. Smukker kort. Throwing fire. De Okay, smukker til. B. Smukke B. Flash B'er. Begge. Side. Begge. Ej! Planter har bag en molo fontænen. De er begge to bag fontænen. Den ene er fucking slidt. 19 dår, Jacob, så. 19 Jeg muller træerne. er væk her. Han står i toeren. Jeg står fra toeren. Nice. Ej, Nej, dak, han dak. sidder firen. Tak, ja. det Godt godt. det der. Og ja, det er fordi, jeg synes, jeg hørte, han ramt af mullen. Han har så bare hoppet side. Så han har nok stået toeren der. Der er ikke nogen såt. Jo. Det kan bare være en mand. Det kan bare være en mand, der er mini, når du hører dem begge to løbe. Hvis du piker ud på dem, altså, så skal de nå at stoppe med at løbe. Hvor du har hånden på. Jamen, jeg ved tænkte godt, bare at jeg gemme ved mig godt, så at... længe, for at min mate skulle nå at rotere. Ja. Altså, det er også kun... det er bare fordi... Du kunne måske have gemt dig et halvt sekund mere, som du gjorde, i stedet for at pikke frem. Jeg synes, vi er sjovt her. Vi laver et eller andet. Dæk en midt til lang, til CT til B. Skal du bruge den der på midten, eller sådan noget? Komme rundt til kort, eller hvad, Jacob? Vi skal fint i sag. Ja, vi kan godt prøve at komme rundt kort. De smukker dybt midt. De pusher Det er også til. her, det er også Syn her, her, det er så. Nice, nice. Kom så, hæv med Fortsæt, skygge der. fortsæt. Nice. Der var en mere midt. Du har bombe, du har bombe. Langt op i hjørnet. Over i venstre side. Smukker ham. Han ved. Tjek pit her. Ikke noget side, eller? Backside. Oh my god. Kom For igen. helvede. Fucking Grimser, mand. Kom igen. Bare clearet hele lorten næste gang. Ja. Men det er også sygt, han sidder der. Ja. Man
De har været 4 mand så derovre. nummer 4 på, ja. Der er skudt 3. Ja. De har været 4 A og 1 B og bare... Kom ind. Skal vi ikke bare lige spare den her? Køber her vinder. Eller hvad? Jeg synes, der er... Ja, ikke spare. Er du sikker? Vi kan godt spare. Nej, det er så også er klart. et eller andet i stedet for, at vi så... En deal runde, så tager vi runden bagefter Mancos. At han levede der, det forstår jeg ikke. Masser af utility brugt B allerede. Ja. Begge nades og mulle brugt. Ej! Hvad mener han? Let's B. I'm throwing a flashbang. Smukke dybt B. Hold lidt smidt deroppe Mini, her. du har en smoke. Du kan smoke op midt, hvis der. Smoke kort lang. En af dem. lang. Kort? Eller skal jeg smukke lang? Bare en af delene. Mini smukke lang her. En af balk. En side. En balk. Inside. Side. Pusher. Spoken her. Two Nice. side. Der er en balk eller droppet. Vent på Jakob selv, hvis jeg kan. Han er balk. Oliver, du så. Eller Mini så. Jeg tror hun skal ikke. Nej, Jeg havde sorry. fokus på andet. Ja, sorry. Vi gik på den forkert. Jeg var sikker på, at du der stod med en dølle. Man kan lige se kasketten på ham deroppe. Kan I ikke alle sammen gå second midt, og så til langt, så går jeg midt og smoker kort? Jo. Så Hvad vil bagefter. du så? Hvad står der? Det så vil jeg til langt, og så til CT, og så til B. Move it. Bare lige vent på smoken her nu. Holder du op, Lars? Der er halv pøllegun, så de kan... Overs down. Ruller second her. Vi venter på smoken eller hvad? Der er smoket. Den er smoket. Hvad smukke? De resmoker. Flasher. Bag os, han står inde i en. Helvede altså. Jamen. Kæft, de Ja, dårligt ikke clear nu. Igennem 83. Det er da irriterende. Fucking altså. Se mig så. Kæft, de er nogle rotter. 5 A går igennem smokes og så mod fucking Ja. Bulletins. Det er... Det er det. De har jo... De kan jo stå close og mow os. Jeg kører bare lidt default her. Det tænker jeg lige er bedst for mit gameplay her. Lad os hygge den runde her, og så lige køre på default. Og så gør noget udefra, når de gør. Ja, i stedet for. Vi bruger jo alt deres utility B i sådan temmelig hurtigt. Flasher second, gutter. Ja, jeg står og holder den over fra mig. Ser ingenting. En close heroppe. Close på væggen, eller hvor? Ej, sand. Bare baggen om. Jeg tager bomben med mod B. Ja. Stadig en close. Jeg er klar, jeg er white swinger. Så ikke noget. Så ikke noget indhak. En CT. En CT. En side her. Fint nok. Må gå af. Bare trække en Jeg har smoke 50 sekunder endnu. Vi ender B her. Ja, kom nu. Ja, jeg vil bare lige tjekke, Fint. de kan pusse Ja, det er så fint. Der var 4, der lister ned igen. Bare liste ind på dem, eller hvad skal vi? Ja, crouch ind på dem. Nemt. Nice. Så kører vi bare. Sighted, etter. En mere! Jeg er helt kring, Sygt. Nice. Hvor fanden skulle du om den anden der? En CT. Nej, jeg er ekstra. AV. Ind med CT. Nice. Ja.
tænker, det bliver tagen. Bare skyde dem ud. Ja, vi skal ikke overkomplicere spillet. Når vi ikke har noget alligevel, sådan... Nej. Skal vi bare udskyde dem. Hvor de jo heller ikke. Jeg har virkelig lyst til at prøve at flyve ud med den, og så man kan skyde ham, der kommer og pigge. Så der er en, der er med til at trade lige. Jeg ved ikke. Mini han er med der, jeg ved ikke om han går med. Kom her. Så. Nej. Sindssygt, Mark. Rolig, De men brugte utility utility. rigtig meget bag her. Der er en kort på... Ja. Jeg lister med dig op her, Oliver. Okay. What? Ja, jeg får den lige i hovedet. Der var ude En peak. close, halv. En sandbags. Skal vi ikke bare prøve at læse ned igen, og så... Molder lige sandbags en gang En her. lang B her. Jo, bare godt det. Sidder stadig halv tag. Milli B, eller hvad var det, I ville her? Ja. Ja. Kan I lægge en flaske close over her? Kan du den der påflaske dernede fra her? Giv mig lige 2 sekunder. I smukker her, bare vent, Okay, bare vent. vent. De har smukke. Pas på om Grimson ikke sidder bag sandbags alligevel. Jamen, jeg tjekker den lige. Jeg clear. Ja, prøv at droppe mig en smoke, Lasse. Hvad smukker du af her? Jeg smoker CT. Jeg smoker der. Lad os vinde, eller hvad? Molly over med bag. Så flasher jeg over sig. Træen! Ja, men jeg er hvid. Det tror jeg. CT var der en. Kan jeg nok køre. Hvor er det vildt. Jakob, Ja, godt ja. spillet. We are the best. En runde. Ej, jeg skulle bare lige have målet ud af det over rulleren der glemte han smukke. Hvis ham der skyder mig, står bare i en molo og brænder og fucking ligeglad. Det er irriterende. De spiller underligt, mand. Ja. Gør de. Men de bruger ufattelig hurtigt utility B. Det er helt ekstremt. Ja. Jeg prøver lige at kaste mål op B her. Så. Flasher midt en gang. Nader for lang. Gerne smoker den af. Deep smoke. Flash op bag her. Vær rolig her, Mini. Hvor har vi banan? En Det er lang. fint. Flasher med den. Vi bruger en smuk B nu. Et zoom, jeg hørte på lang. Ej, han kører op i gangene. Ej, jeg har ikke set. Sorry. Jeg har ikke set. Jeg troede bare, skulle med. Nu kan jeg bare lige se det her. Jeg smukker lang op her. Så trækker vi bare mod B. Ja. Jeg har kastet det herovre, gutter. Så det er ved at være nu på B. Men så skal vi smukke Så der, CT. jeg flasher over. Jeg smoker CT. De er langt. Død her. Nice. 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 Jeg holder bananen her. CT en. Ud til Oliver. Jeg står i træerne. Mini, pas på. Smoke CT igen. Resmoke CT. Det er ingenting banan, Jakob. Ser ikke noget CT. Kan være inde og ruller. Eller inde. Jeg ved hvor. Og hvad de saver. Ja.
du most igennem smoken, var Lasse? Jeg så det ikke. Ah, okay. Tak, gutter. Ved Jacob. De får så op omkring den her. Så den her runde, så de er på en skodkøb igen. Enig. Bare tag noget default her, det går meget bedre, når vi gør det. Så smider bomben hernede. Slisken. Flasher med den en gang. Nu lå ned B. Holder dybt B. Okay, what? Nå. Ramme B. Af creme. En. 2 B, en der er helt offensiv. Nice. Op på kvæg her, Jeg ved eller? ikke. Mini, ved ikke, om der var bombe, en mere ned hen på bombe, ned hen bombe versus street. Mini Ned hen kan bombe versus street. Jeg holder bananen her lidt. Nej, det kan man simpelthen ikke, selvom der er clear. Det kan, nej, det kan man. Kom ind. Du kan smukke langt der, altså det bliver fint. Ja. Jeg har ham. her, Mark. Bagfra timing sindssyg. Fra midten En eller lang. Det er langt. Ned langt. Fint, Jacob. Nice. Der var en i midten. Kom bare ind sidet. I skal tjekke sidet inde i hovedplanter. Han er i midten, ham der grimser. Så bare 3 kom. mod 3 mod 3. Klogt her. Du har en Mini, du har en smoke smoke til lang. Ligger Gab i lort. højre side. Gab i højre side. Bare lige. Han er der. Han er fremme. der. Indhak. Han er højre side. En Smukke gang. lang. Lang. Godt, Vigtigt Lars. det der. God runde her. Ja, det er bare en lortespot, den nye der var Lasse. Jamen op, fordi han kan ikke komme så langt op, at hvad skal man sige, han ikke ligesom kan blive spottet derfra fucking nem op fra gang. Og jeg kan ikke, Det er så nemt. Men det er fint. God runde her. De er 100% deko her nu. Prøv lige pas på streeten, de er glade nummer, de lavede pistolrunden her. Ja, eller de tonser B eller sådan noget. Så B, altså. Ja, det skal kan vi bare gøre det? Kan vi Hvis vi godt. ikke har noget. Der, Altså, Kan vi der godt. kommer Det nok kan vi ikke så meget utility. Så skal vi skal tjekke samtlige hjørner her. Flash op med den. For... Der ligger en plads her B. I bliver ikke hvide, bare kom. De to close hjørnet. Smukker CT bare. CT er en op. Flash er CT. Ja, de er helt hjertebæk. Rulle. Den er sagt. Helt hvid. CT stadig. CT stadig. Ind i. Hvad er det i stedet for? Nu kan se til her. nice. En mere banan. En med banan, han er low. Smuk ud banan. En church. Kom igen. Ærgerligt. Det blev noget. Det der lortekøb, de havde det åbenbart med AVP og alt muligt. Ja, jeg troede helt ærligt, de havde lortekøb. Det fatter jeg ikke en skid af. Nej. Det var bare bedre penge, end vi har regnet med. Jeg giver den anden til 55, seriøst, mand. Ja, smidt Der en. var mos til den fucking nail der. Kastet. Jakob, kan du ikke smide ind til Lasse? Jeg kan bare købe en lille altså. Ja, vi har penge, Masser. Nej, ud det virker igen så. Der er ingen mål ud til B her. Jeg har en. Jeg kommer over mod jer. Ja. Okay. Sidste gang peakede han altså på Mulund, bare lige der. Ja. Det er fint det der. Jeg flashede midt. En boiler. En der lige hjørnet. Og væk igen. Nice, Tom, der nice. ramte der. Nice, Godt, Mini. Vi har et pick her, det er så fint. Der er en frem her. Nice. Godt, Lasse. Ja, Jeg tror, der er en chill, mere. bare Jeg chill tror, her. måske, der er en. Jeg henter bomben. De skal gøre et eller andet her. De roterer over for B. Altså, jeg ligger lige en flash her. Op. Du skal ikke presse på den, bare for at lægge. Nej.
stiller mig bare lige her for at høre, om jeg kan høre noget. Ham for lang, han bør næsten... Ja, En det er lang. her. Jeg Det er smukker her. langt her, Mark. Vi smukker B. Bare hold våben her. Jeg kigger sidet. Smoke, Ind i smoker lip. langt. Det er Lip. vi, det er vi. Der er Hul. hul. Hvor er. Jeg smoker den anden side. Fint. Jeg flasher op bag dig, Lasse. Det var sygt, vi kunne få AV'en. Skal jeg flash ud CT? Flash CT her. Men vi har også lortepenge selv. Skal de straffes? Church. Ja, og træeren. Church og træeren. Toeren. Church og træeren. Men I Og bliver toeren, ud i backen lidt, eller hvad? Nej, det er lige meget. De kommer ikke over. Der er ikke nogen grund til at blive udpakket. Han er Nej, Church. sorry. AV'en trækker mod barrels. Okay, han er simpelthen en held, han er. Slidt, Jacob. Og lige før den lyste T-bang, sådan en nar, var. Til at holde lidt for lang tid i bund på AK-en. Er der en, der gider droppe mig en AK her? Du må få Tak. den her, hvis du har lyst. Nej, den kan Max få. Den er bedre. Sorry. Okay. Skal vi ikke bare totalt gøre det samme den her runde? Bare totalt chill, og så vinde den her, fordi så... Ingen penge i sidste. Må de simpelthen ikke have. Du er i hvert fald snart ved at være lov. Jeg forstår det heller ikke, hvis ikke de er det. Hvor er det mono? Terminate base! 4 net B. Banan! To mere. Jeg skyder dig, sorry Ja, man. det er fucking. Hjælp, Mark. Nice. Sygt. Sidste må være her. Sidste mand skal op være der. Ej, hjælp. Wow, der er ikke en AV'en bag jer, AV bag jer. Okay, jeg skal ikke se, at jeg lige mos dig også. Altså, jeg tager 94 fra dem, så jeg er fucking træt af, at du skader med 6 damage, hvis det skal være. Giver der ikke noget ved. Okay, de har så penge nu. Ja. Kan du ikke droppe mig en, Mark? For jeg har ingen utility her, jo. rigtigt. Det kan jeg godt nok have gjort. Det er fint. Det er lige meget. De smukker midten op her. Jeg er lige fremme på hjørnet. Den anden, der sidder på en barrel. Jeg blev blokket alligevel. Fint. Kom den. Jeg prøvede med. Ja, det er fint. Jeg lægger lige en CT-smoke her, bare lige til lidt forvirring for dem. Det er fint. En på sidet. 2 Der derovre. er 2 herovre. Der er To 2 på B. B. Den er her. Kan I bare lige vente lidt måske, eller et eller andet, så vil jeg lige prøve at lave noget her. Jeg har 1 minut. Oliver er smukket af, så han kan ikke... Jeg smukker CT her. Til i gang her. Vi begynder altså at køre, Oliver. Ja, gør det nu. Kom bare kør, de ved også nu. Måler graven. Lidt af sejt. Fedt død der. Nej, Den er ned mod graven. Check. Kaster ikke have været B. Okay, ja. Det kan have været. I hvert fald en. Ligger en smuk på lang, Jacob. Godt nok lort. Der er meget Nå. godt i. Ja, det er fint. En kort, lang, ish. Kort. Begge derovre omkring. Begge, hvor omkring? Lang, Kort. kort? Lang og kort, altså. Okay. Ja da! Der omkring. Okay, jeg er sygt nok kort det der omkring. Og det er bare kortet er lang, og så siger vi begge. Wow! Men godt spillet. Ja, det er fint nok. Ej, det er jo pænt af dem. Jamen, så har vi jo vundet puljen nu. Det kan ikke rigtig gå galt nu.